jeg skal interviewe Fyr og Flamme jo lige om lidt, og jeg skal spørge dem om, hvordan det er at være på La Vukstok, og hvordan det er at spille og sådan noget. Se med lige om lidt. Det er i hvert fald det, jeg skal spørge dem om, så vi må se, om spørgsmålet er der. Jeg har interviewet masser af kunstnere igennem livet, men ikke noget, der er større end Fyr os og Flamme. Nej, er det os, du mener? Ja. Hold kæft, hvor er du sød. Velkommen til Fyr og Flamme. Tak. Hold kæft, så, stor fornøjelse. Hvorfor hedder I Fyr og Flamme egentlig? Bare lige sådan for at starte. Altså, vi faldt over det navn, og tænkte vi, det kan simpelthen ikke passe, at verdens bedste banenavn ikke er taget endnu. Og så googlede vi det og sådan noget. Der var nogle pejsefirmaer og noget, sådan noget chilisalt og sådan noget. Men bandnavnet, det var ikke taget, så det tænkte vi, hvorfor hedder vi ikke bare det? Det er jo det fedeste, man kan hedde. Så er det to ord, og vi var to, og der, det betyder lidt dobbelt ting og sådan noget. Så tænkte vi, det passede meget godt. Nu har I jo sådan spillet, ikke? Hvad lavede I inden? Altså, har I kendt anden inden? I lavede flyve, eller mødtes på en bar, og så tænkte jeg, vi skal være os, der skal. Ja, du giver den faktisk lidt væk der, ja. Det er lidt sådan, vi har mødtes over nogle kolde og sådan noget, og Jesper vidste, at jeg kunne lave musik, og jeg vidste også, at Jesper havde et musisk gen og sådan noget, og vi stod på bordene og sang til noget, der lige var på jukeboxen, og så tror jeg, vi har nærmet os hinanden sådan der. Men altså, hvad har vi lavet inden? Altså, jeg har både spillet polka-punksmad og troede, jeg skulle være både den nye Sebastian og leve af progressiv metal. Og jeg gik på teaterskoler, og det der var med mig og Laurits skoler, det var, at de lå meget tæt på hinanden. Så man kan sige, at det var egentlig derfor, at du ved, så var der lige en café tæt på, hvor vi mødtes, og så begyndte vi at snakke sammen, og så kunne vi mærke, at vi godt lidt vildt det samme. Så vi har jo kendt hinanden siden. Ja, og 2014 måske. Ja, virkelig. Men du kan jo også sige til ham, prøv at høre her, det er mig, der bestemmer, hvad det skal findes. Nå, men det kan jeg jo ikke. Og der eller sige, jeg vil gerne have det på min måde, og så kan han sige, han vil gerne have det på hans. Altså, når I skriver jeres sange. Det lyder som om, at du har en bror, og I har sovet på samme værelse. Nej, det har jeg ikke. Men det er ikke helt sådan, det fungerer i Fyr og Flamme. Det er nemlig sådan, at vi kan morfe ind i hinandens hoveder. Og altså, det er faktisk meget sjældent, at jeg er vægt. Jeg er født i oktober, så jeg er vægt. Så det er meget vigtigt, at der er god stemning. Så derfor så prøver jeg at lave noget musik, som jeg ved, Jesper godt kan lide. Super. Jeg prøver ikke at give ham noget. Ja, præcis. Det er det, der er det sjove ved det. Det er, når jeg kan sådan lave et eller andet, hvor jeg får Jesper til at smile. Ikke? Det er næsten en af de største gaver, jeg kender. Hvordan blev det dannet? Jamen altså, det var igen over nogle kolde og noget. Vi havde lavet en sang sammen. Jesper havde skrevet et omkvæd, faktisk en hel tekst til en sang, hvor jeg så fik lov at lave verset og produktionen med klokker og trommer og alt det der. Og så synes vi bare, det lød så skide godt, at jeg tænkte, hvad, altså, er der flere sange af dem? Og så har det været en sang ad gangen, og nu kom vi jo for alvor frem for 2 år siden, men vi har arbejdet på det i 5-6 år nu. Så har der været nogle pauser, hvor vi har begge haft travlt og sådan noget. Så lige pludselig sad vi der og sagde, hvad skal vi prøve at udgive den her? Og har I ikke spillet til et eller andet live på TV2 under en indsamling? Jo, vi har lavet 2 tv-shows for TV2. Ja. Det ene, det var Rainbow Awards, og det andet, det var ikke indsamling, men året, der gik. Ja, året, der gik, ja. Var I lavet også noget her? Ikke så. Til Melodikampriet. Der var I da også oppe at spille, inden de kom. Det var vi nemlig. Vi vandt jo året før, og det var jo uden publikum. Ikke? Det var den første sang, hvor I sang Ingen ved, hvad. Det var jeg ligesom åbnet, ikke? Jo. Ja. Og så er der nogle gange, det er ikke altid, man gør det, men så kan der være tradition for, at dem, der vandt sidste år, lige kommer og åbner ballen. Ja, det fik vi også. Ja, og det var jo fedt med publikum, for der havde været corona derovre, vi vandt og sådan noget. Så var der ingen publikum, og så det var rart at prøve. Jeg har taget billede med til jer. Ja, det kender vi jo godt. Det var dengang, Laurits var langhåret. Det var det. Det er jo en af de sige noget om det der, og siden til nu, ikke? Ja, jeg er blevet højere. Du er blevet højere, og hvad med dig? Jamen altså, den der vest, eller hvad man skal kalde det, som jeg har på, det havde jeg også på i den allerførste musikvideo, vi har lavet. Så det der, det er også noget af,
af det tidlige tøj, hvor vi prøver os lidt frem, og det blev faktisk til vores første t-shirt. Og jeg synes egentlig stadig, det billede det holder. Nu jeg tænker over det, det er faktisk også det første stykke tøj, Jesper nogensinde har købt til mig. Og siden da skal jeg lige hilse at sige, at der har han ikke kigget sig tilbage. Han har satme købt mange ting, som han synes, jeg skulle prøve. Ja. Og det vil jeg bare lige sige. Den får I eksklusivt. Det er lidt ligesom, hvis Lars laver en melodi, så er jeg optaget af det udtryk, og hvordan vi ser ud, når vi ligesom skal frem. Så kan jeg rigtig godt lide at få øje på noget tøj, som jeg vil enten ønske, jeg selv kunne passe, eller noget, der bare passer vildt godt til Lars. Og nu skal vi til en konkurrence. En konkurrence. Den står jo 0-0, men ja. En af jer kan jo få et point. Ja. Så I har en plus foran jer. Ja. Det er lige noget for vægten. Så nu, til hemmelig citat. Så, Vikkelsang har fået flest playliste på Spotify. Vi har tre mulige. Ja. Ja. Er det kamion, menneskeforbruger, eller hvem tror egentlig du er? 3, 2, 1. Jeg vil gerne se jer skilte. Hvad siger du? Jeg siger menneskeforbruger. Hvad siger du? Jeg siger kameleon. Der er et point sammen. Og jeg kan sige så meget, at jeg har nemlig regnet på det, at om lidt over et halvt år, så har kameleon overhalet menneskeforbruger. Fordi at den får flere plays per dag, men den der, den fører stadig. Ah, ja. Okay. Lige afslutningsvis. Kunne I tænke jer at komme tilbage og spille på Lavukstok på et andet tidspunkt? Lavukstok? Er du da ved med at svare, at vi vil? Kan vi ikke gøre det igen i morgen? Nej, for de har pillet teltet ned. Jeg vil bare sige ja, og det var virkelig meget sjovt. Det kom lidt bag på mig, at det er en ting, at folk render op på scenen, men det var faktisk også meget sjovt at prøve at lige blive indtaget. Det var helt vanvittigt. Jeg håber, at der blev fanget nogle gode videoer af det. Det er jo sådan i de her tider, hvor der bliver snakket meget om baneløbere i fodbold. Det var fuldstændig det, der skete. Vi måtte jo nærmest flygte for vores liv. Fy og flamme. Tusind tak, fordi jeg var interviewet. Det var så lidt. En stor fornøjelse. Tak for det. Og til jer, jeg siger det, for jeg tager faktisk hjem nu. Men jeg håber forhåbentlig, at jeg er med næste år, hvor der kommer en ny kunstner, jeg forhåbentlig skal interviewe. Ha' det godt. Vi løber igen. Det var det. Okay. Den troede jeg vandt den her konkurrence. Eller begge to et point. Det er godt. Og så næste gang, så står den 1-1. Ja, det er rigtigt. Nå ja, vi kan revancere jo. Rigtigt. Tirsdag er vi lige.